Vi kender alle sejlet. Nogle af os bruger det mere end andre. Her er mine 18 ting, som jeg hader ved YouTube. Første kommentar. Hey Simon, jeg blev den første kommentar på din video. Det er jeg rigtig glad for. Tak. Se senere funktionen. Hvem fanden bruger den? Debatsiden på ens profil. Hvornår har nogen sidst skrevet den? Kanaltips. Hvis der endelig skal være kanaltips, så burde det være sådan, så det kun var for brugere, som der ikke har haft sin kanal i mere end et år. Ens videoadministratorside, hvor du kan se alle dine videoer, der skal du klikke på din mus 3 gange for at komme ind på den. Kunne I ikke godt lave en funktion på forsiden, hvor der bare står videoadministrator? Please! Lige når du har uploadet en ny video... Kommer der snart en ny video, Simon? Der kan du så bare se, hvad jeg mener, ikke? Et inbox-system, som fungerer. Hvorfor fjerne et gammelt system, som faktisk fungerer rigtig godt, hvor man faktisk læser sine beskeder, i stedet for at lave et nyt, som overhovedet ikke bliver brugt? Nu foregår alt over mail eller Facebook. En søgehistorik, sådan så du kan se, hvad du har søgt på. Jeg får ikke brug for at se alle de ting, jeg har søgt på om 10 måneder. Nej, jeg har søgt på how to water a plant. Fik jeg så første kommentar? Kanalvisninger er også væk. Hvorfor må vi ikke se, hvor mange der besøger vores profil? Det vil jeg rigtig gerne vide. YouTube har lavet et videoredigeringsværktøj. Men helt ærligt, hvem bruger det? Bruger du det? Du har ingen mulighed for at kontakte YouTube direkte fra deres eget site. Du bliver nødt til at finde en mail på en eller anden måde, så du skal kende nogen, der kender den mail. Ens profilavatar er i utrolig ringe kvalitet. Hvorfor kan det ikke være lige så god kvalitet som bandet? Kom nu, step it up. Hvorfor skal vi alle sammen have en grå baggrund på vores YouTube-profil? Hvorfor kunne vi ikke bare få lov til at bare kunne ændre farven på det? Det kunne være utrolig fantastisk. Please. Subboxen skal helst vise alle de videoer, som bliver uploadet for dem, du har subscribet til. Hele tiden. Ikke kun nogen gang. Hele tiden. Alle aktiviteter funktionen. Der kan du simpelthen gå ind, og så kan du se, at nogen har uploadet en video, og så står der simpelthen tilsendt ovenover, så du ser den samme video 2 gange. Det er fantastisk. Jeg elsker det. Jeg elsker funktionen. Som nogen måske ved, så har YouTube en forside, hvor de viser de mest populære videoer at the moment. Men den har du kun adgang til, når du logger ud fra din profil. Kunne vi ikke godt få lov til at kunne se den, når at vi er logget ind? Kom nu. Helt ærligt. Det her var min lille rant-video, kan vi sige. Kan vi kalde den? Det kan vi sige, vi kan kalde den. Hvis du godt kunne lide den, så husk selvfølgelig at give den et like, så ved jeg, at jeg har gjort noget rigtigt. Det kunne selvfølgelig være fedt at vide. Jeg har lavet en Ask FM, hvor du kan stille anonyme spørgsmål, når du har lyst. Det er både en iPhone-app, og så kan du finde det på hjemmesiden. Det er ask.fm/flensman1. Og hvis du søger på appen, så hedder jeg også bare flensman1. Så letter det. Men i hvert fald, det var bare det. Tusind tak, fordi I så med. Ha' det godt. Simon, jeg fik første kommentar. Son of a biscuit eater.